Hej, jeg hedder Susanne Bjerre Vente, og jeg er simpelthen helt oppe at ringe over, at jeg nu har fået den her flydende Botox hjem fra Jeunesse, som jeg skal prøve i dag. Det er sådan her en lille bitte tube, som jeg nu vil prøve at lave en lille video på, hvor jeg lægger det på under mit ene øje. Men jeg tror bare, vi går i gang. Det er vigtigt, at man dupper det stille og roligt på, og at man efterlader huden fugtigt. Man må ikke køre det helt ind, så huden absorberer alt cremen her. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se det her. Det var faktisk kun et par minutter, så skulle man gerne kunne se en forskel på mine to sider. Det, der er vigtigt, det er, at man enten tager en hårtørrer, eller står og vifter med et eller andet, som jeg gør nu her. Så det stille og roligt tørrer ind. Jeg ved ikke, jeg kan i hvert fald selv begynde at mærke en opstramning. Man begynder også at kan se det. Kan man det? Ja. Jeg har i og med, at det ikke er mig selv, der filmer, så ved jeg ikke helt, hvor mange minutter der er gået nu. Der er gået 1 minut. Godt. Nu begynder man rigtig at se det. Kan man det? Jeg føler det også. Det er helt vildt. Ja. Var det fantastisk? Ja, nu er det gået 2 minutter. Hold da op, hvor jeg glæder mig til at glæde en hel masse mennesker med det her. Nu har jeg selvfølgelig kun brugt det omkring øjnene, men man kan selvfølgelig også bruge det andre steder i ansigtet, i panden og ved munden og så videre. Det er ikke permanent det her. Selve holdbarheden har jeg hørt og læst mig til skulle være 8-10 timer, så det er ikke noget permanent. Men det er jo fantastisk, at man i løbet af 3 minutter kan blive strammet totalt op. Så det er slut med sprøjterne fra nu af. Så er det gået cirka 3 minutter. Nu må fotografen bedømme. Du bliver helt vild, når du ser det selv. Nå. Det er helt vildt fantastisk. Der er lige slået 10 år her. Super.